faktisk en leder for UNHCR, der sagde allerede i 2002, altså 13 år før den store menneskevandring kom til Europa, der var der en FN-mand, der sagde, vi er udfordret på den måde, at vi administrerer asyl- og migrationssystemet på, fordi vi hjælper dem, der når spontant frem, men vi glemmer måske at hjælpe dem, som ikke har kræft og penge og mulighed for at nå spontant frem. Så der pegede han på et dilemma. Der var bare ikke rigtig nogen, der tog ham af nogen som der for så mange år siden. Det gjorde vi jo først, da menneskestrøm vendte til Danmark, eller nåede frem til Europa. Når der er behov for at se anderledes på det, så er det fordi flygtningestrømmen, der når op til Europa, men også mange andre steder i verden, dels er den stor, men den er heller ikke præget af humanisme. Den er ikke præget af hjælp, den er præget også af økonomisk tænkning. Der er rigtig meget menneskesmugling i det, som virkelig koster penge. Det, man har set over Middelhavet, det er, at den første bølge af bådflygtninge, der kom over, de kom i rimelig sikre både og med telefon og radio ombord, så vi kunne lave udkald. Det, man så og ser nu, det er faktisk, at det er gennembrug af slidte både, der kun får meget, meget lidt brændstof på, så de kun lige kan sejle ud til det NGO-redningsskib, der ligger tættest på. De har ikke nogen nødradio ombord, de er overfyldte. Jeg er nødt til at gøre det lidt kort, og derfor bliver det ikke med alle nuancerne. Men det er bare så forfærdeligt den måde, at pengefolkene bagved menneskesmuglerne, hvordan de økonomisk tænker på det, de ved godt, at NGO-skibet ligger inden for en vis distance, og så giver man kun brændstof til at nå næsten derud. Tidligere havde man altså brændstof nok til at nå i land, både Grækenland og Italien. Nu har man kun brændstof til at nå ud til den flåde, der er. Jeg kunne også sige noget om de store beløb, som der går fra menneskesmuglerne. De går ikke til friskbevarende bevægelser, kan jeg sige. De går altså til noget andet. Så derfor er der også en grund til, at man skal have stoppet menneskehandel, ikke kun af humanistiske grunde, men også i forhold til fred og brænse op. Vores mål er jo ikke bare at hjælpe flygtninge. Vores mål er jo også som politikere at fjerne årsagen til, at der er så mange flygtninge. For hvis man ikke fjerner årsagen, så bliver det jo en industri i sig selv, at mennesker er i nød. Og det synes jeg måske, vi skal i tale sætte noget mere, at det må være vores, også Danmarks mål, det er at hjælpe folk til mere fred, men også hjælpe folk til, at man ikke skal forlade sit elskede fædreland for at få en ny chance i livet. Så har vi jo haft den del debat om humanisme i partiet, og de ord står så ikke i den her. Men Mette siger jo klart, at man ikke er humanist bare for det, man hjælper dem, som står lige foran en. Man er en større humanist, hvis man hjælper endnu flere. Og hvis man hjælper dem i forhold til den måde, at de gerne selv vil have hjælp på. Men derfor er ordene retfærdigt og realistisk kom ind. Vi har også meldt ud, at vi som parti vil holde konventionerne. Og det synes jeg også er et vigtigt budskab. Og det er jo så der, at hvis I oplever eller ser noget, hvor der er konventionsbrud, så er det jo lidt vigtigt, at vi får nogle præg på det. Fordi vi har altså som parti den beslutning, at vi vil holde konventionerne. Vi siger ikke, at vi vil gå til grænsen af, hvad konventionerne kan. Så når nogen siger, at vi er en kopi af DF eller af Blå Blok på flygtningeområdet, så er vi det, for vi gradbøjer ikke konventionerne, vi vil overholde dem. Og så siger vi så, at antallet betyder noget. Og det var ikke noget, vi sagde før menneskestrømmen kom der for et par år siden. Men der kunne man jo se, at når der kommer så mange, så har vi ikke kræfter til at lave en integration, eller til at ligesom tage ordentligt imod folk. Så antallet betyder noget i den måde, vi omtaler mennesker på flugt i vores parti. Og det gør det, fordi selv uanset hvor lidt og hvor meget vi hjælper, så kan vi kun bruge de danske penge én gang. Og vi vil også gerne have en sammenhængskraft i Danmark, der bygger på danske traditioner, der bygger på et retssamfund i Danmark. Og
på det, den velfærdsmodel, vi har. Så derfor ser vi også, at der er behov for et nyt asylsystem. For det vi også i dag har et asylsystem, hvor vi ikke umiddelbart har let ved at adskille dem, der har en konventionsrettighed, og så de migranter, der ikke har en rettighed til at komme. Der er jo større og større mix og balance med, hvor mange flygtninger, der kommer i menneskeskolen, holdt som migranter. Den har faktisk flyttet sig, så migranter er i flertal. Og hvis de når frem, så skal de jo gå sagsbehandling, og hvad har jeg i den tid, der er sagsbehandling? Og så skal de hjemsendes, og det kan man ikke opnå. Så vi har en skæv balance i forhold til det. Jeg vil lige så komme med en personlig input. Det er, da flygtningestrømmen var størst der i begyndte, det var næsten her, på de her dage for nogle år siden, august september, hvor den store flygtningestrøm nåede Danmark. Der var jeg på privat ferie i England, men jeg skulle aflevere min fredagsklumme til Vejgaards Folkeblad i god tid, fordi den, mens jeg var i England, skulle fredagsklumme komme i. Der var menneskestrømmen ikke kommet til Danmark. Men der skriver jeg faktisk en fredagsklumme om, at har vi et klogt system, og er det værdigt, at folk skal gå så mange 100 kilometer, skal sætte liv på spil over Middelhavet, eller kunne vi finde en model, hvor man har en visitation syd for Middelhavet? Jeg skal jo lade, det kan være, at vi skal stå på strandbredden og sagsbehandles, sådan at folk kommer det rigtige sted hen, at familien også kommer samlet ind. Så det skrev jeg før, at der var andre, der ligesom vidste. Og jeg sagde så i England der om lørdagen, da man gik på motorvejen i Danmark, og så tænkte jeg, hold da op, hvor aktuelt var den fredagsklumme, som jeg har skrevet 14 dage før, den blev sådan set meget aktuel. Så for mig er det ikke noget nyt, at vi skal se på vores asylsystem, og vi skal hjælpe flygtningerne, der er forfulgte, men vi skal måske passe på at hjælpe migranterne på en anden måde. Og det er så lidt det her også er. Vi har faktisk ikke været et indvandringsland siden 1970'erne. Og det glemmer vi. Når Sverige blev den magnet, der var i flygtningestrømmen, så er det fordi, de har et tab af befolkningen, hvor de er aktive af et indvandringsland. Men der kom så også 160.000 til Sverige de to år der, hvor der kun kom 130.000 til Danmark. Det ser jeg Nordisk Råd, og der er jeg med på integrationsområdet og på migrationsområdet. Så derfor føler jeg, at tallene ret godt, både i Finland og Norge og Sverige, men også de udfordringer, de står i. Og være til møde også med den svenske børneombudsmand på, hvordan man forholder sig. For det Sverige fik altså 130.000 udledsagede børn og unge. De fik lige så mange udledsagede børn og unge, som vi fik af den cocktail af flygtninger og migranter, der kom til Danmark. Så de er helt anderledes udfordret, end vi er. Og nu er det her så også givet nogle uroligheder, og i hvert fald en valgkamp lige nu op til 9. september, som er små. Det er meget tydeligt sagt, både i den her og i andre, at den måde, vi skal hjælpe Afrika på, vi skal tage afrikanske flygtninger, helt klart. Men vi kan ikke tage den almindelige menneskevandring fra Afrika. Afrikas befolkning vil blive fordoblet på meget få år. Europa kan ikke opsuge den mere befolkning, der er, og bevare den europæiske velfærd. Så vi er nødt til at kigge på nogle andre udviklingsmodeller. Det har jeg faktisk også med i min klumme dengang, jeg skrev. Det kan være, det netop er Verdensbanken. Det kan være, det er andre, der skal kigge på migrationen end et lille land med en befolkning på størrelse med Hamburg. Hvis vi går længere tid tilbage, så var der i 1980 1% borgere med ikke-vestlig baggrund i Danmark. Det gav kolorit på tilværelsen, og vi synes, det var kuriositet. Nu er det 8%, og jeg siger ikke, det er problematisk. Der er nogle mennesker, der bliver livet surt fra hinanden, men jeg siger ikke, procenten er. Men den udfordring, vi står overfor, det er jo, hvor er den procent, der får vores velfærdssamfund til at knække over, eller får det kulturelle Danmark til at knække over? Jeg har ikke svar på det. Det her, det er ren fakta. Vi er også udfordret over for de mennesker, som klart er kommet for at blive. Og jeg mener, hvis man er kommet hertil og har fået permanent opholdstilladelse, så skal man ikke være hjemsendelsestruet. Men har man fået afslag, fordi man ikke opfylder konventionsrettigheder,
jamen, hvor længe skal man så kunne blive i Danmark, uden at blive sendt hjem? Så der skal vi, har jeg også et eller andet sted om, at vi skal måske så også snakke hjemsendelsesprocedure. Altså, folk, der er kommet hertil og, så, og brugt alle deres penge, okay, hvor stor pengepose skal vi have for at komme hjem? Jeg læste om en afrikaner forleden, der sagde, jamen, problemet med at vende hjem, det er jo, at vi har lovet familien at komme afsted. Vi har lovet familien at tjene penge i Europa og sende penge hjem. Vi kan ikke bare blive hjemsendt, for det, så har vi tabt det spil og de løfter, vi har givet familien. Der er faktisk også et enkelt eller flere vestafrikanske lande, der ikke har råd til at tage imod de mennesker, der bliver afvist i Europa. Fordi 10% af deres nationale produkt, det er de penge, afviste migranter i Danmark og Europa sender hjem. 10% af deres nationale produkt kommer fra illegale penge i Europa. Jeg har taget et par af citaterne ud her, hvor Mette siger, at man ikke er et dårligt menneske, fordi man ikke ønsker at se sit land blive grundlæggende forandret. Og man er ikke naiv, fordi man gerne vil hjælpe andre mennesker til en bedre tilværelse. Og det er jo den bredde, vi skal. Hvordan hjælper vi bedst, uden at vi sætter dansk værdier over vores dyr? Og så siger hun også, fordi så stor en sandhed det er, at vi ikke kan hjælpe alle i Europa og Danmark, lige så stor en sandhed er det, at vi skal hjælpe mennesker på flugt. Og så kommer vi ind i den her debat med, jamen, hvor er det så, man får mest valuta for pengene? Hvor gavner vi flest flygtninge for de danske penge, der er? Jeg tror også, vi kommer til måske at vælge kvoteflygtning-situationen. Og der kan jeg allerede nu sige til dem af jer, der ikke ved det. Det lykkes også, selvom vi er med til at sætte kvoteordningen på pause, så er det ikke fjernet en eneste kvotekrone fra finansloven. Og der er det jo vores mål, at vi nu, hvor der er brug på igen, skal åbne op for kvoteflygtninge igen. I hvert fald også den der er 20 om året, altså den gruppe kvoteflygtninge, som er sårbare og udsatte. Der er rigtig mange også stærke kvoteflygtninge, som kommer. De bevægelser, der kom for nogle år siden, og dem, jeg har mødt af, der er i hvert fald ikke nogen svage ved dem. Det er stærke alle sammen, og de fleste af dem, at kvinderne har fået den sociale og sundhedsuddannelse, og mændene, de arbejder på slagterierne. Så er man næppe specielt sårbar, når man har nået der at blive så godt integreret på få år i Danmark. Og de kommer, der er altså kommet 1300 kvoteflygtninge bare derfra. Så billederne er nogle gange ikke så sort-hvide, som vi går og tror, når vi snakker om dem. Men vi er nogle stykker, der forsøger at holde fast i, at vi har sagt ja til, at kvoteordningen er sat på pause. Og man lige har hørt Mathias sige forleden i et interview, at nu skal vi se på, at vi skal have lukket op igen. Og så kan vi godt starte med den gruppe af de mest udsatte, fordi dem har vi også råd til at hjælpe. Og nogle af dem er jo mest trængte i nogle af de asyllejre, de er i. Vi kommer lige med nogle andre fakta. Det er fakta, som har stået lidt stille et par år, fordi de sidste års 10 er der jo ikke kommet så mange nye til. Men dem, der er kommet til og har fået sagsbehandlinger, der er der kommet 150.000 ansøgere ind de sidste 10 år. Der er 90.000 af dem, der har fået opholdstilladelse. Og der er så, skal så det plusser til for nogle familiesammenførende. Så jeg tror, det vi hørte i foregårs på sommergruppemødet, det er egentlig, at det ikke er 90.000 opholdstilladelser, der er nu givet for 10 år. Det er faktisk 100.000 opholdstilladelser. Men det havde jeg skrevet det her. Så det er tal fra før. Samtidig er der jo bare på et par år mere end 10.000 mennesker, der omkommet på Middelhavet eller er savnet. Vi ved ikke, hvor mange der er omkommet i Sahara, ørken i den vandring, der er. Der er jo rigtig mange på fake news, men også underskud af fakta. Og så er det jo rigtig mange, der bliver udsat for vold og overgreb. Også i de flygtningelejre, det er, men især på vej, især dem, der forsøger at købe sig til et land. Jeg ved ikke, om der var nogen af jer, der så den italienske udsendelse den anden aften om de nigerianske prostituerede i Europa. Ellers er den værd at gå ind og så se og høre, hvordan deres livshistorie er, hvordan de bliver solgt
men hvordan nogle af dem også har, selv har stillet sig til rådighed for at blive handlet med for at hjælpe deres familie. Det er jo ikke mindretallet, der er blevet udnyttet eller udsat for noget. Det er det flertal, der er. Det er faktisk, man gætter på, og det er ikke et dansk gæt, man gætter på, at det er 8 ud af 10 af dem, der har forsøgt at komme til Europa de sidste par år, der har været udsat for noget forfærdeligt. Tallet på verdens flygtninge ligger stadigvæk omkring 65 millioner. Og så er det jo mange afrikanere, der lever i fattigdom. Der er rigtig mange, der bliver truet af klima. Så hvordan ser verdens flygtningesituation ud? Det ved vi ikke, men vi har FN siger, at lige nu har de kendskab til cirka 65 millioner flygtninge, som enten er i deres eget indre fordrevne i eget land, eller i nærområdet, og så er der nogle få i forhold til det store tal, der er nået til det, der vi har. Tyskland har jo taget 1 million alene. Så det er mindretal, der når frem. Så har vores folk fået beregnet, sammen med nogle af de konsulenter, der arbejder i det store verdensdel på flygtningeområdet. De siger, at hver gang vi bruger 135 kroner i Europa, så bruger vi kun 1 krone i nærområdet. Og det kunne godt ske, at den balance skulle flyttes lidt, for kunne vi hjælpe nogle nærområder til at forebygge, at man bliver flygtning, eller at forebygge, at man bliver migrant ved at flytte nogle af vores velfærdspenge, vores asylpenge, vores integrationspenge et andet sted. De sidste par år har næste sætning været kendt i partiet, at det koster Danmark at have 10.000 asylansøgere, det er faktisk det samme som det Kenya bruger på at have en flygtningelejr på 600.000 mennesker. Og det er den balance, der har fået nogle af vores parti til at sige, det kan vi ikke være bekendt. Vi kan ikke være bekendt ikke at bruge de penge klogere og til gavn for flere. Men det er jo vores valg. Så vil vi være bekendt med at sige, at vi hjælper 10.000 i Danmark, men Kenya skal få samme penge hjælpe 600.000 i Afrika. Vi har også nogle holdninger til flygtninge, og nu citerer jeg nogle af dem. Og så er vi et par herinde, som har været meget eksempel. Jeg har som sagt læst omkring 4.000 eller over 4.000 sager om dispensation for statsborgerskab. Og der har rigtig mange af dem været flygtningesager. Også flygtninge med en livshistorie, og som jeg tror, at mange af jer slet ikke vil tro på, hvis I så detaljerne i dem. Der er set også nogle her, der har personlig kendskab til, hvad man kan blive udsat for, når man er flygtning. Men jeg har jo læst unge sager, hvor man som 9-årig har været sendt i underjordisk fængsel og først smuglet ud igen 6-7 år efter. Og der har man jo i hvert fald en næste barndom og ungdom og har ikke fået den anden, men man har jo også oplevet noget i sådan en fængsel. Jeg har læst kvindesager, der, når de bliver spurgt om, hvad de har været udsat for at tortur, så er et af svarene for en af kvinderne, det kan jeg ikke svare på, for min mand er i lokale. Og det var en kvinde, der også har siddet 7-8 år i fængsel. Der skal ikke ret meget fantasi til at forestille sig, hvad hun har været udsat for så mange år i fængsel. Det er min erfaring, at der er rigtig mange mænd i de traumatiserede sager, jeg har læst, der godt kan indrømme, at de har været udsat for voldtægt og seksuel tortur. Der er næsten ingen kvinder, der kan. Der er ingen kvinder, der heller oplever, og jeg ved, at du kommer jo fra et center, der også kender nogle personer. Jeg har ikke endnu læst en kvindesag, der indrømmer, at hun har født børn i fængslet. Men når man læser nogle af de andre forhold, så har de både født børn, voldtægtsbørn, men de har også været nødt til at dræbe de børn, de fødte i fængslet. Og sådan nogle kvinder har jeg faktisk haft det rigtig godt med at sige, jeg forstår sgu godt, de ikke har kræfter til at lære dansk. De er måske analfabet på modersmålet. De kommer hertil som 40, nogle af dem kommer hertil som 66 år. Der synes jeg, at det er, undskyld udtrykket, fandme naivt at tro, de kan gå på arbejdsmarkedet fra dag 1, eller de kan lære dansk fra dag 1. Der har jeg haft god samvittighed i år at give dem statsborgerskab, så de fik fred i livet.
nu er der så nogle aftaler, og det er det eneste sted, I får mig til at indrømme desværre, at der synes jeg, vi har været med til at stramme for mig. Der er for lille forståelse. Men det er desværre ikke en ny forståelse. Det er faktisk også en forståelse, vores partiformand havde, da hun var justitsminister. Hvor jeg har slået skoleret over, at jeg gav for statsborgerskab til forandring. Det var så lidt af en ansøgning af, hvor jeg så var henne, men jeg skulle faktisk bag mange af de opsamlinger der, fordi nogle af de her kvinder havde jo haft større behov for, hvis vi kunne have hjulpet dem i den asylcenter, de kom fra, da det var 10 år nu, så havde de haft en større chance for at få en bearbejde de traumer, de har været igennem. Det vi også taler om lige nu, og det ved jeg, at Mathias taler ret meget om, det er, at, at vi skal se på, nogle af de afviste, kan vi identificere dem noget hurtigere, så det ikke når med, hvad er jeg, når det er 3 år. Fordi en afvist asylansøger koster godt 1345 kroner i døgnet i Danmark. Og når vi så har så mange tusinde af dem, så kan I jo selv regne op. Og hvis I så regner ind, hvor mange år de er her, så kunne det faktisk være en idé i at så sige, at nogle af de penge var bedre brugt ved at give dem en etableringshjælp i eget land. Men vi skal passe på med, at vi så ikke bare bliver sådan en automat, at for det, man kan få måske 50.000 med sig hjem, så er det klogt at rejse til Danmark og trække asylkortet og blive afvist, og så få en pose penge med hjem. Så vi har ikke fundet en troværdig måde at gøre det på endnu. Så er det jo hele gasseplanen. Den har jeg ikke tænkt mig at sige noget om, for det, jeg kender ikke implementeringsplanen på den. Men jeg har lov en af boligforeningerne i Vejle, at jeg ikke glemmer, og jeg vil gøre alt for, at de ikke bliver ramt, når jeg skal lukke 400 lejligheder. Det var så også en karneholdning. Vi skal nok støtte dig. Så vil jeg prøve at sige lidt om nogle af de uger, og det jeg har læst mig til med de her mange personlige skæbner. Så vil jeg sige, at både jeg og de fleste socialdemokrater forstår jeg godt Afrika. Det her, det er ikke et besøg hos flygtninge. Det er faktisk for en studietur til Etiopien, og noget så sødt som adoptivbørn. Og der kan man jo også forstå, når der er så mange en halv million gadebørn i Etiopien, at så er der mange, der vil franske de her børn ved at adoptere. Men det Etiopien siger også, jamen vi vil også godt tage ansvar for vores egne børn, så nu er vi begyndt også at overtage Etiopien til at adoptere børn. Det har ikke været det system, der har været nu. Men vi har også modtaget børn fra Etiopien, der har været handlende, altså børnehøsterne, der virkelig har gjort det. I kan huske Amy sagde, sikkert nogen af jer, som nu har flygtet hjem til sin biologiske familie igen. Men der så vi jo fattigdom. Vi mødte stolte, glade mennesker, men de bor jo i huse, der næsten ligner Karen Blixens tid. Der er ikke strøm der. Vi havde solcellelamper med til dem. Men det, at man er fattig, betyder jo ikke, at man ikke kan tage vare på sine børn. Det er ekstremt vigtigt, og det at være fattig giver heller ikke mindre kærlighed for børn til sine forældre. Så derfor skal man passe på, hvad man gør. Men vi mødte altså også familier, der lever under et træ. Og uanset hvordan man lever, så er man som udsat kvinde også udsat for at blive gravid. Og så føder man også sine børn det sted. Og det er ikke alle børn, der overlever det. Vi besøgte børnehjem med hittebørn, hvor nogle af dem var så nyfødte, at navlestrengen ikke var tør endnu. Så det er jo også noget, og det løser vi jo ikke ved asylhjælp i Danmark. Det løser vi jo kun på anden måde ved at få nogle af de her lande til at have råd til at have et velfærd. Det her, det var udsigten fra det hotelværelse, vi boede på. Det slumkvarter der, det bliver presset mere og mere. Men jeg kan jo godt forstå, når de ser værelsen over på hotellet, de er måske opvasket over på hotellet, og de ser den svømmepool, der er på hotellet, når de frem til deres mobiler på hotellet, så vil de da gerne få det slum. Der er jo heller ingen af os, der synes, vi kan være det slum bekendt. Så jeg forstår godt, afrikanerne gerne vil prøve at løbe et andet sted. Her der er vi for en del år siden, dengang at syrieflygtningene virkelig kom ind over grænsen til Tyrkiet. Der er vi lige på grænsen. Vi var 50 kilometer fra krigszonen.
der var en, den, på det tidspunkt kendte man aktivt 200.000 syriske fætter, som de sagde, fætter og kusiner, det var fætter og kusiner, der kom over. Det er en flygtning. Men der var måske 600.000, der boede der. Fordi man havde kun lejr til nogen, så det var kun dem, der officielle gav et købekort til købmanden, at man havde tal på. Dem, der boede hos familier, havde man ikke tal på. Men det var altså et enormt fattigt område. Og de havde så valgt at så sige dernede, at vi kan godt have en teltlejr til undervisning, men vi vil godt bo under lidt mere fast tag, når det regner. Så de havde brugt nogle fabriksbygninger til boliger, hvor man boede enormt tæt, og så havde man så teltlejr til noget andet. Teltlejren var rigtig godt bemandet af veluddannede syrer, universitetsfolk, der sørgede for, at de børn, der kom, også fik noget undervisning. Jeg skal til at trappe op. Det her er det fra Grækenland, hvor det er en af deres udsættelseslejre. Men det er det faktisk et modtagercenter, hvor man kunne bruge kø som illegal indvandrer i Grækenland. Der har været mange illegale i mange år. De kunne komme ind under sådan en tilbud og stå kl. 6 om morgenen og så få en nødhjælpspakke. Grækerne havde ikke råd til andet, før at en gik ind og hjælpe dem. Det er også et udsættelseslejre. Det er et forbudt billede, fordi vi måtte ikke fotografere, men det er en intimeringslejre, hvor mennesker er samlet op, og hvor man så er og skal udsættes. Det her, det er så for en af de religiøse ture, jeg har været med på, og det er faktisk den katolske kirke, Caritas, der sammen med nogle danskere, der så er protestanter, har lavet en hjælpeorganisation i hovedstaden dengang, der var nødvendigt, da menneskestrømmen gik igennem, fordi de sagde, at vi kan som enkelt ord bære arbejde under radaren, det kan myndighederne ikke. Og det kunne jeg sige mange flere detaljer om. Det her, det er så for Beirut. Og Libanon bliver også til at bruge rigtig mange syrer og har også kulturfællesskab. De religiøse ledere er sådan set også flygtet, og jeg besøgte nye religiøse paladser, fordi de ligesom sagde, vi nødt til også at kunne være vores tro bekendt. Hvis vi ikke er stolte af vores tro, hvordan kan vi så være stolte af os selv? Men her, det viser sig de forhold, man havde der. Det skur derovre, der boede der en familie, de gav bare $900 om måneden for at bo der. Og det var altså ikke til myndighederne, de betalte det. Så vi vil gerne gøre op med, hvordan vi får afvist det hurtigere hjem. Og det er virkelig en politisk udfordring, som vi kommer til. Og så siger vi pause og ikke stop for kvoteflygtninge. Vi var med til at stoppe i 14, 15 og 16. Vi har jo ellers en aftale om, at vi skal tage 500 om året. Det gjorde vi så ikke i 15 og 16. Og det vil så sige, at vi faktisk skulle have taget 1.500 i 17. Og det kunne vi gennemskue, at vi skulle tage 3 års kvoter på 1 år. Og det var derfor, vi gik med i den aftale om at sætte pause på. Men vi bevarede pengene på finansloven. Og nu håber jeg så på, at vi får genoptaget nogle snakker på det. Så vi har ændret loven om, at vi er forpligtet til at tage kvoteflygtninge. Vi har trykket på pauseknappen. Og så tror jeg stadigvæk, at vi har behov for, ikke kun den her langsigtede vision om at være, vi har også behov for en handlingsplan, hvordan er det så, vi når målene. Og så har vi behov for, hvordan verdenssamfundet står op imod det organiserede menneskesmugling. Og der har jeg så ikke de nyere tal, jeg har kun dem fra 15. Og der kan jeg jo se det milliardtal, der er, og det er euro. Og de penge, de går altså for nogle af dem i hvert fald til ISI eller til andre, der virkelig laver nogle forfærdelige ting. Så der er ikke lette løsninger. Vi forsøger også at sige udviklingsbistand frem for migration. Og så har vi det der langsigtede mål, at det gavner ingen i Danmark, når den politiske debat så skæld mellem os. Men vi vil gerne have, at de mennesker, der har en konventionsret til at være i Danmark, de også skal, der skal vi have kraft til at sige velkommen. Men man skal nok også måske have en vilje til at føle sig velkommen. Og det er så lidt debat, for jeg synes også, at man skal passe på med og så sige, at fremtidens kvoteflygtning alene skal være integrations. Det har den blå regering indført, da de var
at man skal være integrationsmarked, og så det er jo gennem de sidste 10 år, man kun har taget imod dem, bortset fra de der 20 om året. Ellers har alle de andre kvoteflygtninge, der kom til Danmark, været nogen, der var indstillet på at være integrationsmarked. Der tror jeg mere på, at man skal kigge på et system, hvor man siger, er det, hvor har den familie her størst glæde af at blive visiteret af FN? Er det i nærområderne, eller vil man til Europa? Og så skal vi undgå den sag, der kører lige i øjeblikket, hvor en mor af hensyn til Dublin-aftalen, så skal være i Grækenland, før han får ophold. Men manden har så trukket sit kort i Danmark, i stedet for sammen med konen. Og derfor står det nu med en dansk opholdstilladelse og en græsk opholdstilladelse. Og det er fuldstændig tåbeligt. Der vil et andet visitationssystem behandle dem som familie, og ikke som to voksne. Så jeg ser noget håb forude, men jeg ser bestemt også nogle hår i suppen, og jeg ser bestemt også nogle bomber på vejen. Der er plads til nogle spørgsmål med jeres dialogudvikling. Jeg er jo ikke sådan et orakel, der kan svare på alle spørgsmål. Men jeg har forsøgt at gøre mit bedste med nogle af de faktuelle forhold. Så. Men skyld kommer. Jeg synes, det står meget godt.